Vi ser det. Vi filmer lige nu. Du. Action. Action. Okay. Vi cutter lige. Action. Ligger bedre. Hop over på ham, Mathilde. Jump. Nå, okay. Det skal vi se på okay, det kunne vi sgu da bare gøre. Brian, gør noget sjovt. Det gør vi altid i mediebag, så man er lidt fraklip. Det er næsten mere fraklip end rigtig fint. Mia, du kan bare tage her midt på. Der står kameraet. Hello. Smil, Pia! Ej, Pia, okay, vi bliver lige nødt til at vaske. Lidt tydeligere. Okay. Det så sådan her. Cut, du må gerne begynde at gå ud af billedet. God røv! Nej, vi har ikke. Jeg ved godt, hvad det er. Mathilde, du skal jo blive ved med at gå. Jeg tabte tasken. Ej, okay. Du skal faktisk helt væk. Action. Ja. Gør det nu. Jeg filmer. Jamen, vi er blevet færdige med gåscenen, og Mathilde gjorde det skide godt, så bravo. Yes. Godt film. Pissegodt. Og det er pissekoldt. Prøv at se. Se, det er brændt imens. Som vi har fået imens. Action, this club. This is what I see. Lidt længere væk. Ej. Jo, så stiller jeg på række og gør det. Det ser super godt ud, det der. Kom nu, Mia. Okay, jeg synes, du skal stoppe nu. Kom så. Kom så. Du kunne vise det her først, og så efter når de var gået igennem, så skulle det være helt tomt. 1, 2, 3, action! Super! Nej, der er hul i mine bukser. Altså ikke skridtet, der er herovre, for jeg lige får plads. Nej! Nå, okay. Kamera! Sidder du godt, Mie? Ja. Kan vi lige få en lille statusrapport? Vi vil gerne have status, Mie. Hvordan har du det? Offrer du dig rigtig meget for hold? Helt vildt meget. Okay. Skal vi ikke samle et blad her med? Vejtagik! Det skal filmes. Så der ikke kommer noget farve med. Haps! Smash! Det var det bare ved Action. Hvad skal Juden tage med? Ja. Det er Juden tage med, vi skal til. Ej, hvor skal Nej, okay. Nej, det skal lige ikke. Ja. Action. Nej. Det er det værste, siger jeg. stadig snakker. Filmer hun dig igen, Bettina? Action!
Danset nye. Action. Ej, Brian. Så. Okay. Action. Jeg skal nok prøve at gøre klar til kl. 10, så skal jeg nok komme med til arrangere. Ej, Brian. Du flokken goler, mand.